Og velkommen, velkommen plommerheld, held 5. Jeg er lige cyklet til Lidl, fordi jeg mener husk, der var nogle flere parter der. Størrelse 44. Det var der ikke. Jeg har lige lavet sådan en Lidl haul video. Det her er del 5 af mit fødselsdagsvideo. Det kommer altså først klokken 10 i aften og sådan noget. Det er klokken 4:30. Så jeg gider ikke rigtig mere i dag. Jeg har jo droppet min 65 års fødselsdag. Jeg er så set bare glad for, at jeg har fået betalt mine regninger her i november. Jeg har fået købt 1200-1400 kroner mad har jeg købt. Mad og drik, og min gamle mor har været forbi i dag. Så det er jo fint nok for mig, det er fint nok, som det er nu. I morgen er det jo fredag, så jeg skal overhovedet ikke nogen som helst sted hen. Jeg har også købt for snart 1800 kroner. Jeg kan smide den der Pepsi Max ind her. Den smager faktisk også fint. Jeg er ved at lave sådan noget sodavand, teste sodavand. Så kan jeg jo tænke på at lige prøve den her Pepsi Max her. Og den her Freeway Cola, jeg har to. Så kan jeg jo købe nogle andre sodavand. Så nu er der ikke plads, nu bliver jeg nødt til at drikke hele den her. Yes. Men klokken er dog nok 4:30, men jeg gider, jeg skal lige have pause. Jeg vil lave noget video senere. Jeg gider bare ikke nu, for det har været noget rod hele dagen, og med videoer, jeg lavede 10 videoer i dag, jeg 20 går. Jeg har været 9 gange frem og tilbage i Lidl og sådan noget. Jeg har lige slæbt 16 kilo sodavand lige nu, jeg er så helt rødbrækket. Jeg er stadig meget tung og overvægtig, så når jeg er over 160 kilo, når jeg går op ad trapperne. Når jeg går op ad trappen sådan på et ben, jamen, så har jeg 150 kilo vægt, når jeg går op ad trappen sådan her. Når jeg løfter mit ben her, jamen, så står jeg med 150 kilo på et ben her. Det er ligesom, er det, når man går op ad trapperne, ikke? Hoppe op ad trapperne med begge ben, ja. Det vil i hvert fald se lidt mærkeligt ud. Klokken er ikke så mange nu. Men jeg har to Lidl haul videoer, jeg vil uploade, og den her kommer i aften. Den kommer over 10 i aften, eller så. Så jeg laver lige noget mere, vi gider bare ikke mere nu.